Hej. Eller, nej, det var lidt ufridigt. Eller, lidt useriøst, mener jeg. Jamen, hej. Og mange tak for de 1000 views på vores anden video. Vi har så tænkt os at lave en epic video. Mig og Mikkel. Men ikke, hvor vi laver sjove lyde. Men til gengæld hopper vi over det, eller Mikkel gør. Er du klar, Mikkel? Mikkel laver selv sound effect. Slam! Ja. Godt. Det var simpelthen det. Vi har Mark. Og husk nu, som altid, tro på jer selv. Og sådan noget. Det skal lige siges. Det vi har lavet her, vores bål her, det er faktisk træ, vi selv har fældet og hugget i stykker med en økse. Hvorfor siger du okay? Har vi det? Og den her kniv her har Mikkel brugt. Og han har gået rampage på et træ, hvor den så gik i stykker. Det blev offret. Ja, offret. Og husk nu at subscribe og dislike og lad være og skrive nogle comment og sådan noget. Troll. Ja. Meget gerne. Ja, bare skriv det noget fucking lort, det her vi har lavet. Og husk at unsubscribe, hvis I har gjort det. Indtil videre har jeg 2 subscribers. Jeg ved ikke, hvad for nogle unspøller det er. Ja, den ene er Mikkel. Og den anden er mig selv, ja. Nu skal vi simpelthen for bare bevise, at vi selv har hugget det her. Lige opsummering. Hvis I ser det her, så har I godt nok ikke noget liv. Det er det træ, det her. Det har vi selv. Skal vi lige sige tak til vores våben. Vi har vores forhammer. Den er tung. Vi har vores brækjern. Vores køkkenkniv. Vi har en køkkenkniv. Den er væk. Den der. Køkkenkniven her. En lille øks. Og sådan en hækklipper. En spade. En øks. Ja. Skovl. Ja, sådan en skovl. Hvor er mit jernrør? Har jeg lagt det? Mig og Mikkel, vi har sådan en speciel quest på ikke at bande i vores videoer. Men det er fucking svært, det er. You know what I'm talking about? Jeg kan desværre ikke vise jer. Der er det. Der var træet. Det kan jeg godt huske. Vi skal nok lige have klippet noget ud af det her, tror jeg. Ja, tak til grillstangen. Det jernrør her har vi lige hærdet med bålet. Vi har gjort det rødglødende, og så puttet det ned i noget vand. Så har fået mærkelige farver, men det blev rigtig hårdt. Skal I se her. Nu spiller vi Minecraft, ikke? Jeg står simpelthen med en måde, man lige har lavet, ikke? Så fælder vi lige 3 her. Og Emil. Så nu jeg skal spørge, hvad er det her? Det ved jeg ikke. Men der kommer en til. Ja. Det er faktisk 2 år siden, vi lavede vores sidste video, som jorden er flade 4 punktummer. 2 år siden. Nej, det er 2 år siden. Der hvor du stadig har grydehår. Nej. Okay, hop over bålet igen, Mikkel. Hop over bålet. Jeg vil desværre gerne hoppe over bålet, ikke? Men jeg har brækket min fod. Hop! latesoundeffects.com. Ja. Ja. Vi ved ikke rigtig ellers, hvad vi skal filme. Vi kan fortælle jer, at det jernrør her, det gik simpelthen ild i græsset, da vi hævde det ud af. Men den er pølsetang. Det har været en god idé i dag, fordi at da vi så var i gang med at tænde bålet, så tænkte vi så,
Hvad skal vi brænde af, ikke også? Det her blad smager godt. Ed. Det er godt. Kom. Ja, kom. Vi kan nu konstatere, at blad smager ikke godt. Blad smager ikke godt. Hvis I ikke har gjort det nu, så dislike og lad være at subscribe og ikke nogen comment. Jo, skriv et eller andet pis i comment. Hey, du skal se killingerne, Mikkel. De små katkillinger. Det ved jeg ikke. Det er en af de her steder, vi klipper ud. Jeg vil lige sige her. Mine forældre kan ikke lige blive filmet, så det gør lige sådan her. Hej. Hej. Hej, hej. Ja. Simpelthen her. Ude på badeværelset. Vi holder til. Eller killing. Katten holder til. Ja, vi bor herude på badeværelset. Jo. Små søde killinger. Det er den mindste, den er. Sø. Nå. Hvor er den grim. Okay, skal vi lige fortælle nogle jokes, mens folk ser på kyllinger. Jeg tror, den er død, den her. Den vågner. Den sidste, det kan lige begravet sådan under moren. Hvad er det, du nu kalder den her, Mikkel? Tudemis. Tudemis, ja. Ja. Så, nu vil jeg gerne rejse mig op igen. 400. Nej, 500. Der kommer lige en Pepsi Max midt i billedet. Vi er nødt til at skrabere det. Så vi er nødt til at ud af badeværelset. Hold lige for kameralinsen igen. Hej forældre. Hej forældre. Så er vi tilbage. Det er så her, jeg bor. Eller faktisk har jeg selv bygget det her træhus. Ja. Med hjælp af blade. Så mig og Mikkel her. Vi spiller Minecraft. Jeg har lige fundet mig nogle skyjumpers, som jeg er blevet rigtig god til at løbe på. Og jeg sidder også og spiller Minecraft. Det er mig og Mikkel, vi har lavet en multiplayer service. Eller server. Jeg har skrevet alt muligt på væggen. Rock and roll and a nice bird. Jeg har lige fået en bat. Ja, nu er jeg rigtig misundelig. Der på væggen her. Ja, jeg er også rigtig god til at tegne. Som om det er mig. Det er mig. Min forstærker. Alt det har jeg gjort, mens jeg har prøvet det. Alt det her har vi gjort, imens Mikkel han har drukket denne. Skraver. Prøv lige slip. Galliano er sådan sponsoreret BMW. Der er nogen, der ser den her video, og sådan nogle mærker, nogle kendte mærker, bliver vi bare spammet med copyrights for vildt. Det her det er mit rum, som jeg sov i. Det skal de se, det skal. Alle vores dejlige viewers, som man kalder så smukt på engelsk. Mikkel bor ikke her, han bor i Toftlund, hvis nogen kender det. Ej, bare Bævtoft. Her står der VC, ja. Det eneste er bare skrevet med sort, så man kan ikke rigtig se det. Nej, W er faktisk skrevet med hvidt, og så C med sort. Godt. Der er ikke nogen lys herinde. Men vi kan fortælle, at der lugter helt vildt meget muk. For lys. Det er simpelthen muk, der kravler op ad væggen. Svampe. Ja, svampen. Svamp. Og på gulvet, det er altså noget lort. Men lyset er ikke stadig. Kom ind. Det her rum er helt mørkt. Der er også svamp. Her har jeg personligt smadret vinduet, fordi jeg gik rampage med mit lyssværd. Ja, træsværd.
Meget vigtigt at holde den her dør lukket af glas. Fordi at ellers sker der simpelthen det, at ja, på grund af samtlige de haver verdenen. Er der nogen, der stadig ser det her, ikke? Så nede i comments, så må I gerne skrive hvis I kan stave til det. Fordi så kan vi nemlig se, hvor mange der er faktisk interesseret i, hvad vi laver her. Skal vi fortælle en joke? Okay, banke på. Hvem der? Jeg spørger seerne, de er nar. No. Så må I gerne skrive i comments, hvem der, hvis I er rigtig nederen. Og så kan jeg så kan jeg sige, Bent, og så kan I spørge ned i comments også, Bent hvem, ikke? Og så kan jeg synge, Bent op til Lia, men op til Lia, du. Og sådan, Mikkel, hold op. Ja, jeg hedder Jakob, han hedder Mikkel. Vi er normalt meget sjovere. Vi bliver bare sådan, wow. Vi smelter en cola-dåse. Har ikke noget vand? Nej. Det var en 6-7 cola-dåse vand. Jo, vi puttede også gassen fra min softgun. Jeg har sådan en softgun, der går i stykker, fordi E-Tech, det er godt nok noget lort. Min gun, den brækker simpelthen af ren blowback. Jeg kan også brække slæden midt over. Og ja, jeg har alle tingene. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad en slæde er, så er det sådan en, man ja. rider på noget. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad softgun er, så er det sådan nogle pistoler, der skyder meget hårdt med små plastikkugler. Kan faktisk få dig til at bløde, hvis du er rigtig uheldig. Meget uheldig. Det er en fjold, der står og skyder i hovedet. Ja, med en sniper. I øjet. Ja, i øjet. I røven også. Så er vi klar. Hvis I alle sammen stadig ser med, så må I gerne skrive ned i comment section below, som Ray William Johnson kalder det. I comment section below. I vil gerne skrive. Ja. Then the comment section below. Or on Facebook or Twitter. But thanks for watching today's episode of Equals Free. I'm Ray William Johnson, and I approve this message. So tell me, guys, what's your favorite inland? Stalking your mom. Stalking your mom. Mikkel? Eller, nej, faktisk den helt nye, ikke også? Grandma got a Facebook and she's hitting on my friends. Bla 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 bla. Hundemad, ja. Hvis I stadig er her, ikke også, så må I gerne skrive ned i comments. Han synger dårligt, ham der. Jeg tror, vi skal til at stoppe. Hej hej.